Nu er vi på Bermudas sydkyst, et sted, der hedder Hungry Bay, som er sådan lidt mere indelukket område. Og jeg er ude efter at samle noget sedimentprøver, fordi vi ved, at den største mængde af mikroplastik blev afladet ned i sedimentet. Og vi ved, at mikropartikler de følges med de organiske partikler, så jeg forventer at finde mange mikroplastikpartikler også. Nu tager jeg en sedimentprøve, som ser sådan ud. Og jeg udtager de øverste 3 cm, som vil svare til mikroplastikpartikler fra de sidste flere måneder. Så jeg udtager kun den her fraktion. Det kommer ned i en sandpose. Det går ind i en køletaske. Og så skal de her prøver sendes hjem med posten i en flamingokasse, hvor vi skal analysere dem i laboratoriet. Ja, forhåbentlig vil vi tilføje med lidt mere viden til, hvordan hele den her model fungerer eller struktureret, hvor mange mikropartikler flyder i vandet, hvor mange af dem synker ned til sedimentet, hvor mange af dem de bliver optaget af forskellige organismer. Det er et område, hvor der var ikke så meget forskning i, og det håber vi at få ud fra de her data.